Vi har lige... Vi har lige et ekstra lille nummer her til jer. Og jeg ved ikke, hvor mange af jer, der er interesseret for kampsport. Er der nogen, der gør det? Åh, der er en hårdt. Det er sådan, at lige nu ja, er der en dansker, der repræsenterer os i noget, der hedder UFC. Er nogen, der ved, hvad det er? Han hedder Martin Kampmann. Er nogen, der ved, hvem det er? Ja, så kan jeg fortælle, at han er fandme sig. Han smadrer ikke. Og det næste nummer, det er sådan set dedikeret til ham. Det hedder Hammer Fist! I'm a bird.